Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Under min fætter, et bøssepoliti. De er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Under min fætter, under min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Under min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den. Vi knæpper den nu. Vi har Bellahøj, vi har Nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Min fætter, de har taget over. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Under min fætter, et bøssepoliti. De er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Under min fætter, under min fætter. De taler